Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og den første udgave af Øms Hjørne her i juni måned. Mit navn er stadigvæk Thomas, og jeg har i dag fået besøg af Colin og Helle, og velkommen til jer. Tak skal du have. Og Colin, du er jo sanger og tidligere disc-jockey. Hvordan blev du det? Puh, det er en lang historie. Altså oprindeligt kom jeg fra England af, og så for 40 år siden, så flyttede jeg til Danmark, og det var som disc-jockey. Det var midt i 70'erne, sidst i 70'erne. Og på det tidspunkt, så var engelsk disc jockey meget populær. Så var det egentlig meningen, at man kunne være der i 6 måneder, men så fandt man en dansk pige, man blev glad for, ikke? Så er jeg blevet hængende. Og så over de 40 år her i Danmark, de 35 af dem har jeg boet i Jylland. Og på et tidspunkt, da vi boede i Jylland, oppe i Holstebro, i 1994, så var jeg med til opstart i et andet orkester. Som vi gik i gang med. Og jeg har ikke sunget det. Jeg har kun sunget til det der plejer. Jeg har spillet som disc jockey, ikke? Altså, det kunne jeg jo. Så var jeg på et fabrik, så sagde en af mine arbejdskollegaer, at hvis du kan synge, så kan det komme ind på en prøve. Så sagde han, jamen fint, jeg er med på. Så startede jeg faktisk min synge i 94. Kan du så leve af at være sanger? Nej, ikke helt. Ikke helt. Men det er tæt på, men ikke helt endnu, desværre. Og så har vi så også Helle med her. Og Helle, du er jo korsangerinde, når nu Colin er optrædet på DK4. Og hvordan blev du sangerinde? Jamen, det er sådan lidt, jeg går en gang imellem. Det er ikke noget, jeg er fast med Colin ude. Det er kun sådan en gang imellem. Så... Men hvordan blev du egentlig sådan sangerinde? Jamen, hvordan blev jeg det? Det tror jeg var til et tilfælde, at jeg er opvokset lidt i musikkredsen. Og så var jeg med i studiet en gang sammen med Ivar Lind Greiner, og jamen, så lavede jeg lidt kor dengang, og har gjort det sådan en gang imellem. Ja. Og du kan heller ikke leve af at være sangerinde? Nej, det kan jeg ikke. Så dygtig er jeg ikke. Så er det solgt. Nej, altså, jeg har jo en kæmpe øvelokale derhjemme, ikke? Og en gang imellem, når jeg står og øver og sådan nogle forskellige numre, så siger jeg til Halle, vil du med? Vil du med noget øve? Det er ikke altid, hun giver. Så sagde jeg til hende, jamen, hvis du ikke øver, så kommer du ikke ud. Jeg kræver, at hun øver en gang imellem, så må hun godt få lov. Men det er ikke så tit. Men hun gør det en gang imellem. Har du nogensinde prøvet at optræde for handicap? Ja, det har jeg faktisk. Et tv-selskab med det samme koncept, som jeg har her på Smil. Når det her TV Glad. Ikke for, vi skal jo reklamere for dem. Men Per Rosenberg inviterede mig den af en gang. Og så har jeg været med til en af deres jubilæumsshow den af. Og optrådt for dem. Har du også prøvet at optræde for handicap? Nej, men jeg har haft meget med handicappet at gøre. Jeg har været aflastning for handicappede børn, ja. Men hvad er så den største forskel på at optræde for handicap og de såkaldte normale? Jeg tror, det nærmeste vil sige, at handicap, de er mere glade. De er mere med på, hvad det sker. Og de er meget mere taknemmelige. Normale folk, som du kalder dem, det sætter halvdelen af at lytte og hygge. Hvor handicappet, det man kan se, når de sætter i rullestol, så er de med. Ja, og det er dejlige livsgivende ting at have for os som optræder. Nu har du så ikke prøvet sådan rigtig at optræde for handicap, men alligevel, hvad tror du, der er den største forskel på at optræde for handicap, de såkaldte normale? Jamen, de såkaldte normale, dem ved jeg egentlig ikke, hvem er. Men jeg ved, at det handicap, jeg har haft med at gøre, også dem, jeg har haft
taget meget med ud og hørt dansk topmusik til koncerter og sådan noget, at de giver utrolig meget igen til musikken, til dem, der står på scenen. Og det tror jeg også, Colin han vil give mig ret i, at der kommer meget mere respons og meget mere kærlighed og glæde tilbage til dem, der står på scenen fra dem, I kalder handicappede. Nu i øjeblikket er du jo aktuel på DK4 med en sang. Kan du fortælle lidt om den? Ja, det er et nummer, der hedder Nu de forår, og det var egentlig et norsk oprindeligt nummer, som jeg hørte engang. Og jeg kunne godt lide melodien, og jeg kunne godt tænke mig for at lave en dansk tekst til den. Så min gode veninde Lotte Risholdt ringede det til hende, og så sagde til hende, Lotte, kan du lave en tekst til den her? Jo, det kunne hun godt. Så fik hun den lavet, og så jeg tror det var i 2007, deromkring. Egentlig, for det er en gammel nummer, jeg fik indspillet for mange år siden. Mm. Så fik vi den indspillet ned ved AMC-studiet, ned ved Ringsted, ned ved René Torhøj. Ja. Og så fik vi udgivet den. Og så den er klart så fint rundt omkring, men nu er den ligesom om den får den anden liv nu. Ja. Er det ikke også sådan lidt sjovt at være med på sådan noget som DK4? Jo, det er altid sjovt at komme ud og optræde det hele taget, men specielt fjernsyn, fordi det er en lidt mærkelig fornemmelse, fordi hele lokalet er totalt sort, ikke? Så det er egentlig sjovt. Du kan ikke se noget som helst derud. Altså. Men du var jo også med på DK4, da I var ude og optræde sidste gang. Hvordan var det? Jamen, det var hyggeligt, og som Colin siger, det hele var mørkt. Man kunne næsten ikke se, hvad der foregik ude på den anden side af scenen. Så det er en sjov oplevelse. Det er lidt sjovt at være her. Der er der lidt mere liv, måske. Her der er lidt mere liv, ja. Der kan vi se hinanden jo alle sammen. Så det er det. Men hvad laver du så i din fritid, hvis du har en fritid? Fritid? Puh, ja. Jamen, jeg kan godt lide at tage over fisk en gang, men det er langt imellem. Jeg har jagttegn, og jeg går på jagt en gang imellem, men det er fritid er ikke så meget i dag. For det er enten arbejde, eller altså, jeg er også ude at synge. Men mit arbejde, mit oprindelige arbejde, det består i sikkerhedsvagt. Okay. I en butikscenter. Okay, fedt. Og så en visevært samtidig med. Okay, ikke? Ja. Men ellers, jeg har ikke kun det her som sangmulighed. Altså, jeg har jo flere muligheder. Jeg er solist som Colin. Så har jeg en makker, der bor på Samsø, som her Søren. Og tilsammen så her vi primaduoen. Okay. Og så tager vi jo og spiller rundt omkring. Og så er for at det skal være løgn, så er jeg også forsanger i en 60'er-band. Okay. Med trommer og guitar, ja. og jeg skal komme efter, der skal jeg. Ja. Det er sjovt. Så jeg er faktisk næsten aldrig hjemme. Nej. Det må i hvert fald en god ting engang imellem. Ja, så kan kongen få lidt kvalitetstid, som man kalder det. Hvad laver du i din fritid, hvis du har en fritid? Jamen, hvad jeg laver jeg i min fritid? Jeg tror ikke, jeg har nogen fritid. Når man er gift med Colin, så er det svært at have en fritid. Fordi der er kalender, der skal styres, der er spillejob, der skal styres, og jamen, så ringer der en om et, og en anden om noget andet, og så der er, ja, musikken, tror jeg, er min fritid. Her er det sidste, Colin. Hvis du kunne få dit største ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Puh, ja. Jamen, det er så nemt. Det er så nemt. Jeg vil gerne stå på en scene, hvor der står 60-70.000 mennesker, der kun får kommet til at høre mig. Det er min største ønske, men det kommer aldrig til at ske. Men man kan drømme, ikke? Og hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Jamen, mit allerstørste ønske i verden, jamen det er nok, at vi alle sammen havde det godt og kunne have det rart sammen, alle sammen. Og det vil jeg bare sige, tusind tak, fordi I havde tid og lyst til at gæste os her på Smil TV. Jamen, velbekomme. Skulle det være en anden gang, så ring I bare. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.